Jeg kommer igen senere. Men husk, du skal ikke genere vores nye overbo, som ikke er en elefant. Den nye overbo var ikke en elefant, men han havde en elefant. Peter følte sig virkelig misforstået. Elefanten måtte også være gået sig en tur. Nå, men den tingeste ville aldrig kunne komme ind i lejligheden. Kunne der være en motorsav i Maples? Der var så mange ting, der lavede de samme lyde. Hvordan skulle Peter finde ud af, hvad det var, han havde hørt ovenpå? Han måtte gå direkte til kilden, hvis han ville være helt sikker. Det lød nogenlunde som hans overbo. Og så alligevel ikke. Manden med den gule hat havde ret. Peter havde ikke hørt en elefant. Men hvad var det så, han havde hørt? Der var lyden. Så vores nye overbo har en skildpadde fra Galapagosøerne, der pakker gaver ind og laver juice. Peter, jeg siger det en gang til. Der er på ingen måde... Ja. Hejsa, vi er dine underboere. Vi tænkte, hvor er det hyggeligt at møde jer. Peter! hvad laver han? Jeg tror, han leder efter din, elefant. Min hvad? vi hørte nogle høje lyde. Ja, nogle meget høje lyde. Meget høje lyde? Det må jeg altså undskylde. Men en gang imellem bliver jeg helt grebet af at arbejde på min kunst. Kunst? Jeg er kunstner. Jeg laver vægmalerier. Jeg blander mine farver her. Og så bruger jeg det her gummistempel, jeg har lavet. Her er et af mine færdige værker. Nå, men vi hørte også noget, der lød som en pose sten, der blev tabt. Bruger du også sten til dit arbejde? Nej, det var en pose med varer, der faldt ned fra bordet. Hvad i alverden er det? Det lyder som en elefant, der fingermaler. Det gør det altså. Stakkels Peter. Jeg håber ikke, at han bliver alt for bange. Helt alene og uden kontakt med nogen.
Peter havde aldrig set en snoretop snore så længe før. Rummet var et herligt sted at lege. Peter tænkte, om ikke det legetøj ville være sjovere, hvis han havde nogen at lege med. Og nu kan vi lige straks få kontakt med ham igen. Hvad er der sket? Hvor er Peter? Peter, du må pakke de eksperimenter væk. Skynd dig. De skal lige straks ned til rumstationen. I det mindste har han ikke lukket myrerne ud. Hvis myrerne trænger ind i forrådet, så går de i astronauternes mad. Om 28 sekunder er han i position til at koble kapslen fra. Du har 20 sekunder til at pakke det hele sammen igen. Men Peter blev ikke færdig til tid. Det skal simpelthen lykkes næste gang. Peter, du får kun én chance til. Om det lykkes eller ej, er vi nødt til at hente dig hjem. Vi er meget sultne! Det lyder mærkeligt. Men oprydningen derhjemme havde forberedt Peter på en vigtig mission i rummet. Jeg tror, han er klar. Peter, er du klar til afkobling? Alle tiders. Jeg siger til. Måske skulle vi ikke sende en abe derud. Nu, Peter. Nu! Det var flot, Peter! Tusinde tak, Peter! Du er i position til at flyve hjem. Træk i håndtaget for at tænde fremdriftsraketterne. Peter, træk i håndtaget nu, ellers kommer du ud af position. Hvad sker der, hvis han trækker i det for sent? Så kan han lande hvor som helst, på toppen af et bjerg på Nordpolen. Peter, træk i det håndtag nu! Og Peter var dagens helt. Og han beviste, at bare fordi man er en lille abe, betyder det ikke, at man ikke har styr på tingene. Ned til mindste detalje. Peter prøvede en masse døre, men fandt ikke udgangen. Han var ikke klar over, at han havde ladet døren til pingvinerne stå åben. Han tænkte, at han nok hellere måtte få pingvinerne tilbage. Og nu kunne han heller ikke finde dem. Måske var han kommet til at lade mere end bare én dør stå åben. Eller endnu værre,
Han var tilbage, hvor han startede. Peter synes, at alle zoologiske haver burde være sådan her. Indtil han indså, at alt den larm ville vække pandaungen. Nå, nu var surikaterne da i det mindste hjemme. Det var ikke nemt, men det lykkedes Peter at få alle dyrene tilbage. Men der var stadigvæk noget galt. Alle dyrene så så triste ud. Måske lever surikater ikke på is. Hvor var det nu, han først så dem? Kortet kunne bruges til mere end bare at finde pandaen. Det viste, hvor alle dyrene hørte til. Åh, Peter lod pandakameraet køre. Men hvor er Peter? Zoologisk have må da for længst være lukket. Peter! Dyrene var glade for at komme tilbage, hvor de hørte til. Så bare ved at se, hvad der lå ved siden af hvad på kortet, fik Peter alle dyrene hjem igen. Alle undtagen ham selv. Det her kort var det mest fantastiske, Peter havde set. Lige bortset fra pandaungen. Peter! Peter, er du derinde? Efter alt det besvær ville Peter ikke have, at manden med den gule hat skulle vække pandaungen. Jamen, så kom ud. Zoologisk have er lukket. Var det sjovt at se pandaungen? Orangutangen var glad for sit hjem, men tænkte nu alligevel, der går den heldigste abe i hele verden. Peter, du skal sætte... Ja, det var lige, hvad jeg ville sige. Nå, men så giv den gas. Hey, det virker. Hey. Den vil ligesom dreje hele tiden. Aha. Uh-huh.
Ja, jeg tror, vi får brug for et hjul i nøjagtig samme størrelse som de andre. Tror du ikke? Nej. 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 Ved du hvad? Jeg tror alligevel ikke, at det var en særlig god idé at kaste Betsys hjul ned ad bakken. Vi finder aldrig et hjul i den samme størrelse som de andre tre. Medmindre vi laver dem om til den her størrelse. Jeg tror, jeg ringer til tante Margrethe. Hvad er der? Du har prøvet et af dem. Se, der er kun tre tilbage. Peter! Sådan! Sådan! Nu har de alle samme størrelse. Peter, du har reddet dagen. Hej med jer. Hej, Peter. Har du hjulpet Steve med at hente min vogn? Hør her, jeg kan forklare det hele. Ser du, jeg havde fået den her skøre idé. Jeg troede, at hvis... Vent, vi tog ikke bare din vogn. Vi tog vognen med for at hente din pakke. Jamen, det er det, der er i pakken. Se. Tante Margrethe har købt en ny vogn til mig, fordi Julie på den gamle bliver ved med at falde af. Hvad er der i vejen? Den er flot. Peter, jeg er så taknemmelig for, at du hjalp Steve. Så jeg synes, du skal have min gamle vogn. Ærgerligt, vi ikke fandt det fjerde hjul. Hjulene fra barnevognen holder ikke ret længe. Er der nogen, der vil have is? Ja, tak. Kan jeg vide, hvad der skete med det andet hjul? Nå ja, men nogen ting er bare en gåde. Peter Pedal på opdagelse i søen. En solskinsdag og et haveprojekt betød én ting for Peter Pedal. Så er det vist til at grave i. Bare gå til den, Peter. Lav et godt dybt hul, Peter. Vi kan ikke have, at rødderne tørrer ud. Peter var rigtig god til at grave. Men denne gang så han noget, han aldrig havde lagt mærke til før. Der levede ting i jorden. Hvor skal du hen med de orme? Peter, vil du lave noget af det, vi laver, som ikke kræver en masse øvelse? Del de her løbeceller ud til alle. Det var den måde, jeg startede på. Okay. Hej, hej. Katte. Peter var stolt af at være nybegynder hos Zucchinis. Han delte alle løbesedlerne ud. Og samme aften kom alle dem, han kendte, til showet. Alle. Gnocchi ville bare se på. Hun fandt en god plads, hvor hun umuligt kunne genere nogen. Mine damer og herrer,
Til vores første fantastiske nummer skal vi bruge en frivillig. Hvad med dig, Pascati? Ja. Okay, slap bare af, Pascati. Vi skal nok gøre det hele. Det er som en drøm, der går i opfyldelse. Knokke løb altid hen til herr Pascati, når hun så ham. Så hvorfor skulle det være anderledes nu? Er det... Det er Knokke. Leo, du må ikke nyse. Jeg kan ikke. Se, de har også taget Knokke med i deres nummer. Peter vidste, at det her var et problem. Leo, bare gå tilbage. Jeg kan ikke gå tilbage. Knokke kunne ikke bestemme sig for, hvem hun ville gå hen til. Så hun stoppede op og tænkte over det. Jeg kan ikke klare det meget længere. Pietro, gå ud på linen og få Knokke væk, okay? På linen? Er det ikke aben, der hele tiden forstyrrer os? Knokke, kan du gå med Pietro? Det var ligesom mokken, så Peter flyttede hen. Nu ved jeg, hvor Peter har været hele dagen. Han har øvet til, at han skulle være med i showet. Vi klarer det! Efter nysepausen fortsatte showet, og det var en kæmpe succes. Og da det var slut... På grund af deres gode balance har vi besluttet, at Peter og herr Pascati nu er officielle zucchinis. Og I er velkommen til at øve med os når som helst. Så det var slet ikke indøvet? Det er jeg glad for, at jeg ikke vidste. Så var jeg bare blevet bekymret. Det skal du ikke være bekymret over. Peter er et naturtalent. Men måske skulle han holde sig til linedans.